Yes, så er der nyt legetøj. Det her, det er Logitech Circle 2 overvågningskamera. Og grunden til, at jeg har valgt det her, det er faktisk nummer 2. Det er, at det er kompatibelt med Apples HomeKit. Muligt at streame over Wi-Fi, og så er der heller ikke noget abonnement. Det, der gør det her kamera ret godt, det er, at det er selvfølgelig vejrbestemt, så jeg kan bruge det inde og ude. Det optager i 1080p og kan sende direkte til min smartphone, computer eller hvad jeg nu har af andet device. Så har det en ret bred 180 graders vidvinkel på, sådan så man faktisk kan optage rigtig, rigtig meget, så man kan se et stort areal, selvom man er forholdsvis tæt på. Så er det utroligt let at sætte op. Der er et motion filter, det vil sige, at det kan faktisk se eller finde relevante bevægelser, hvis der er en, der kommer gående forbi. Det kan være en, der kommer med en pakke, så kan man faktisk sætte den til og poppe op, sådan som man ser det. Så er der sådan et debrief, det vil sige, at man kan se hele dagen på 30 sekunder. Er der et eller andet vigtigt, der har været? Har der været en indbrudstyv forbi og lige skrat lidt i det ene vindue? Så kan man faktisk på 30 sekunder se, om der har været noget, i stedet for at skulle køre hele 24 timer igennem. Så er der et okay nattesyn på den. Laver man kun én konto. Man kan koble mange, mange flere kameraer til, og det er også ret fedt. Så har de noget, de kalder Smart Alerts. Og det er sådan nogle alarmer, som man kan få på sit smartwatch eller på sin telefon, hvis der nu er et eller andet, der kommer forbi. Så er der frit lagerplads, det vil sige alt det, der bliver optaget, det bliver lagret ude på Logitech's server i 24 timer, så jeg kan gå tilbage og se, hvad der er. Hvis man gerne vil have mere end 24 timer, så skal man betale for det. Men for mig indtil videre, så har det været fint med de 24 timer. Så jeg vil bare vise, hvordan det er at sætte op det her. Yes, lad os se, hvad der er i kassen her. Yes, her har vi selve kameraet. Der har vi ledningen. Så drejer man det på plads. Voilà. Så er der en USB-lader og lidt andre stik og så videre. Opsætningsmæssigt, det gider jeg slet ikke at vise. Det er ret let. Det er bare ind i appen og så videre, så kører det. Bum, bum, bum. Super, super let setup. Inden appen, der ser det sådan her ud. Jeg har mit ene kamera her, Garage. Og så har jeg forskellige recordingsmuligheder, events, alerts og sådan noget, som jeg kan sætte til. Så er der lidt forskelligt. Smart Home, integrations. Man kan også koble den sammen med Google og Amazon. Sådan ser det ud live, lige foran mit hus. Og der er forskellige muligheder her med at scrolle op og ned i tiden. Det der også er mulighed for, det er at man kan trykke på mikrofonen, sådan så at står der en, der skal ind med en pakke, så vil jeg faktisk kunne fortælle ham og sige, vil du ikke lige smide den? Så er det den her mand hernede, jeg trykker ned, så siger jeg, hallo, hallo, smid bare pakken foran døren, jeg er hjemme lige om lidt. Tak skal du have. Hej, hej. Så på den måde er der også mulighed for at bruge nogle af de her smarte features, som der også er i det her kamera. Men grunden til, at jeg faktisk har valgt det, det var HomeKit-kompatibelt. Og i mit HomeKit setup med alle mine andre devices, så er kameraet også koblet på her. Når jeg nu har købt lidt mere her, så vil der komme et kamera-stream mere på herover. Og jeg synes, det er super smart, at det hele er samlet et sted, sådan så jeg noget lettere kan få et overblik over det hele. Så en anbefaling herfra. Jeg synes, det er et super fedt kamera. Jeg ville gerne have haft, de havde malet det sort i stedet for hvidt, sådan så det kunne gemmes lidt bedre op i hjørnet af carporten garagen. Jeg vil egentlig bare lige vise jer, hvor super let det er at sætte op. Jeg trykker add kamera hen i appen. Den står og kører. Det er et circle 2 wired next. Og så søger den efter kameraet. Så kalder vi det lige et navn. Den kalder vi skur. Den connector. Skal den lige lave en firmware update. Yes, men skål på det så. Det virker lækkert.